Hej, det er Anders. I dag skal vi se, hvordan vi laver et boxplot på en simpel måde i Excel. Desværre så har Excel ikke en indbygget funktion til at lave et boxplot, men vi skal ikke lave så meget arbejde, for at vi kan få et rigtig fint boxplot. Vores datasæt er 2 studerendes karakterer på økonomistudiet, og dem ser vi her. Vi skal have lavet et skema, som det vi ser herover. Og det første vi gør, det er, at vi finder Rikkes minimumsværdi. Der bruger vi Excels minimumfunktion og vælger hendes karakter. Og vi finder, at hendes minimumskarakter er lige med 2. Det kunne vi selvfølgelig godt have sagt os selv, men på større datasæt er det fint at bruge Excels funktion, så vi slipper for at lave fejl eller overse noget. Første kvartil, der bruger vi Excels kvartilfunktion. Vi vælger igen Rikkes karakter og vælger semikolon første kvartil. Medianen, som jo også er andet kvartil, kan vi igen finde ved at bruge Excels kvartilfunktion. Vi markerer hendes karakter igen, vælger andet kvartil. Vi kan igen for et tredje kvartil bruge Excels kvartilfunktion. Og vi finder maksimumfunktionen, eller maksimum ved at bruge Excels maksimumfunktion og vælge hendes karakter. Sådan der. Dem trækker vi egentlig bare over til Paul. Så nu har vi også hans. Vi er ikke helt færdige, vi kan ikke lave vores boxplot endnu, så vi bliver nødt til at finde nogle forskelle. For den første, der vælger vi bare minimumværdien, altså forskel Rikke. For den anden, der vælger vi første kvartil minus minimum, og så trækker vi blot ned her. Sådan der. Og igen markerer og trækker over til Paul. Og nu er vi klar til at lave vores boxplot. Nu vil vi gerne have tegnet vores boxplot, så vi vælger vores data herover i forskel. Trykker insert, og vi kan enten vælge bar, 2D bar, stacked, eller column, 2D column, stacked. Alt efter om vi vil have vores boxplot til at være horisontalt eller vertikalt. Jeg vælger 2D column stacked, da jeg gerne vil have det vertikalt. Vi får nu vores figur op, og vi kan se, at det på ingen måde ligner et boxplot. Så vi starter lige med at trykke switch, row og column, og vi kan allerede se nu, at det ligner mere et boxplot. Vi vælger så den nederste kasse her. Vi kan se, at den markerer begge kasser i de forskellige, eller de for Rikke og Paul. Og vi trykker nu højreklikker, Format Data Series, Fill og vælger No Fill. Da det her det er jo fra 0 og op til minimum. Der skal vi ikke have noget fill. Gør det samme for den næste kasse, højreklikker, Format Data Series, Fill og vælger No Fill. Nu skal vi have lavet vores error bars ned til minimum. Og vi vælger nu at trykke Layout, Error bars, More error bar options, minus, så vælger vi percentage og trykker 100. Og vi kan se nu, at vi har fået lavet vores error bars ned til minimum. Det samme vil vi gerne have lavet op til maksimum, så vi markerer den øverste kasse her, højreklikker, Format Data Series, Fill og vælger No Fill. Vi vil igen gerne have sat error bars ind, eller for maksimum, så vi vælger den næste kasse her, som er den lille af. Vi trykker på error bars, more error bar options, og nu skal vi have lavet plus, som er her. Og så i stedet for at vælge percentage, så vælger vi custom. Vi trykker specify value, og vi klikker på forskellen for Rikke her i maksimum. Så holder vi control nede, vigtigt, hold control nede, og vælger forskellen på Paul. Sådan der, og trykker OK. Og vi kan se nu, at nu har vi fået tegnet vores error bars til maksimum. Nu har vi sådan set lavet vores boxplot, men vi kunne nok godt gøre det lidt finere, hvis det skulle præsenteres i for eksempel et Word-dokument. Det første vi ikke behøver, det er, at vi behøver ikke de her Legend Series, og dem fjerner vi ved at trykke Layout, Legend og None. Derudover så kunne vi godt tænke os at give vores boxplot et overskrift, så vi trykker Chart Title under Layout og vælger Above Chart. Og vi kunne kalde den figur 1, karakter. Det næste vi godt kunne tænke os, det er, at vi kunne godt tænke os at give dem en farve hver. Der er ingen grund til, at de ligner så meget hinanden, så vi kunne give den ene, vi kunne lade den ene være grøn, og den anden være lilla. Vi klikker lige 2 gange på den øverste her, så kunne vi lade den her over være grøn. Og så går vi op på Home, trykker på farven her, og vælger den grønne farve. Sådan der. Vi kunne også godt gøre den her over lilla, så der trykker vi igen 2 gange, vælger lilla farve, og de øverste farver er det dem vi bruger, så vi vælger bare den lilla af.
Vi kunne nok godt lave en border også, så vi vælger at markere denne. Vi højreklikker, Format Data Series, vælger Border Color, Solid Line, den er sort, det er fint. Border Styles, vi kunne måske gøre den en til tykkere, sådan der. Vi kan gøre det samme med dem her. Format Data Series, Border Color, Solid Line, Border Style 1.25. Og nu kan vi se, nu har vi rent faktisk en rigtig fin boxplot, et rigtig fint boxplot over vores karakterer, hvor det eneste vi mangler, det er, at vi har forskel, der står forskel Rikke, forskel Paul, der vil vi nok bare gerne have til at stå Rikke og. Det gør os meget nemt ved at trykke Design, som vi allerede står i, Select Data, så går vi ned og markerer forskel Rikke, trykker Edit, holder musen nede og markerer blot de her to her, hvor vi har de rigtige navne, Rikke og Paul, og trykker OK, og så er vi i mål med vores boxplot.